på ski. Har du stået på ski? Men ikke i dag. Hvorfor har du ikke stået på ski i dag? Det var fordi, der var syg. Er du syg? Hvad fejler du? Hvad er du fejler? Det er fordi, at jeg er syg. Hvorfor er du syg? Hvad er det, du har fået? Jeg har fået skoldkopper. Hvad har du fået, siger du? Jeg har fået skoldkopper. Skoldkopper. Må vi prøve at se den? Kan du vise kameraet din skoldkopper? Den store, du har, eller øverst oppe på maven. Prøv at kigge herover. Kan du se, den er herinde, ikke også? Prøv at se, prøv at kigge herover på kameraet. Prøv at se, den er der, ikke også? Så du kan... Nej, der. Prøv at kigge over på mig. Den er lige der. Det er den første, ikke også? Så kommer der mange flere rundt med. Men jeg tror ikke ret godt, du kan se den der. Men hvis nu prøver at lade være, så prøv at kigge på mig. Så skal jeg filme den. Så skal jeg filme den helt ned. Og så når vi er færdige med at filme, så skal jeg vise dig den. Hvad er det, du spiser? Jeg spiser slik. Kan man godt spise det, når man ser? Hvor er alle de andre hen? De er ude at stå på ski. Er du god til at stå på ski? Ja, det er du nemlig. En skibums, er det ikke det, mor kalder dig? Mor skibums. Men det? Ved du hvad? Det er min gravko. Der lyser det skarpt. Det er med rigtigt. Men det, ved du hvad? Jeg elsker dig. Hvad, mor? Nej. Nej! Ved du hvad, Malte? Jeg elsker dig. Hvad, mor? Nej. Pøs. Ved du hvad, Malte? Jeg elsker dig. Hvad, mor? Nej. Jeg elsker dig. Ved du hvad, Malte? Pøls. Hvad, mor? Nej. Pøs. Kan du stadigvæk huske den der sang? A, B. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. L, M, N, O, P. Det er flot. Er der andre sang, du vil synge for mig? Ikke i dag? Kan du så vinke farvel til kameraet? Farvel. Hej.